Pas på, ikke du falder med det der håndjern, så kan du altså slå tænderne i stykker, skat. Det er altså også sjovt, du valgte håndjern inde i legetøjsbutikken, Sofia. Hvorfor valgte du lige håndjern? Fordi jeg synes, det er sjovt. Nå, det bestemte du også selv. Og politiskilt, hva'? På din trøje. Kig lige på mor. Politiskilt. Du er en sej lille pige. Nu er det den her, der er bullet. Det er den her, der er tjuv. Ja. Kan du godt lide at gå hjem hos mor? Ja. Vil du gerne med i Netto om lidt? Ja. Nå. Må jeg se, hvad den jeg fandt på? Ja. Hvordan gør man? Ja, den sprang selv op. Er der ingen nøgler til? Nej. Men mor, vil du se, den springer op? Jamen, hvorfor er der ikke nøgler til? Okay. Hej. Er det ikke sjovt? Jo, men hvorfor er der ikke nøgler til? Det ved jeg ikke. Men de er fine. Men pas på med at løbe, og så sæt armene sammen, fordi så kan du altså falde og slå dit ansigt, så kan du ikke tage fra, vel? Kan du godt få dem op? Ja. Nu er du fanget! Nå, men jeg kan godt få den op. Bulletin. Må jeg se? Det er ikke så nemt. Jeg tror, du skal trykke på en knap, Sofia. Prøv at vente. Jo, damen sagde, du skulle trykke på en knap. Men damen sagde, du kunne trykke på en knap, så sprang håndjernen op. Der var en knap. Ja. Ved du det? Her. Ja. Så kan den springe op. Så, sagde hun. Nu er jeg åbnet. Godt skat. Nå, vil du med en Netto om lidt? Ja. Det lyder godt, smukke. Og hvad med det værelse? Måske du også kunne rydde lidt op i dit Lego, når du kom hjem, og alt dit Barbie? Nej. Hvad for noget, lille charmetrol? Ja, så bliver du en tyv. Nej, jeg vil ikke have ondt jern på. Er du min charmetrol? Ja. Hvad vil du gerne være, når du bliver stor? Jeg vil godt være prinsesse. Nej, jeg tror du skulle være skuespiller. Kig på mor. Skulle du ikke være skuespiller? Nej. Jo, det ville du ikke også. Jo, jeg driller. Du går på dramaskole, ikke? Mm-hmm. Hver lørdag. Og hvad laver I på dramaskolen? Vi skal høre efter, hvad lærerne siger. Danser I? Ja. Synger I? Ja. Ej, vil du så ikke synge en sang for mig? Det er den der med røgehøen. Og så synger vi ind til sangen, men jeg kunne ikke huske den. Nej, det er okay, skat. Nå. Nu går jeg lige ind og fimler min nye græskar. Det var dig, der fandt den til mig, Sofia. Mm. Og så tror jeg, at vi går til Netto. Nej, vi kører til Netto. Så fandt vi små græskar. Skal jeg bare lige købe en lyngblomst? Så bliver det så fint, så fint.